Velkommen til den her video. Vi skal lave Big Puzzle Challenge. Så det bliver bare rigtig fedt. Vi har lagt ned i rækker her. Vi starter med lime. Og vi har brækposer. Og det står her bagved. Og vi har vand. Så det er jo bare meget fedt. Kan du tage din brækpose? Brækpose og vand. Okay, vi starter med lime. Den behøver ikke brækpose til. Nej, heller ikke meget. Den smager okay. Jeg har smagt nogle af dem i dag, for det er kun de gode. 1, 2, 3. Nu. Er det benbus, vi kan op og? Ja. Okay, for nu skal vi sige skål. Ja. Jeg har fået en Græs. Jeg har fået en større græs. Jeg har aldrig fået lime for. Det har jeg, men den er faktisk sådan lidt mærkeligt. Den smager lidt ligesom mysli og græs. Jeg ved det ikke. Helt. Jeg kunne godt spise det. Tror du det lige? Nej, det men Nå. Jeg lukker lige døren. Ja. Okay, og det næste. Bussemand. Eller Bussemand. Saftig pære. Og jeg har altid fået bussemand, så det gør mig mega glad, hvis jeg får pære. Okay, skål. Skål. Salitisk brækning. Ja, tak. Okay, skål igen. 3, 2, 1. Ej, jeg kan ikke. Jeg kan. Ja, ej. Gav saftig pæresaft. Jeg har aldrig smagt saftig pære. Den er mega saftig. Jeg fik saftig pære. Jeg fik bussemand. Jeg fører med 1 point. Fy for satan. Værst er, jeg kan ikke engang lide nogen af dem her, så spil nu lige meget hvad. Jeg viser ikke frækhusen. Okay, jeg er klar. Du skal bare lige vide, at vi filmer på min iPad og hendes mobil. Så. Ja, så derfor den laver sådan lidt. Derfor nogle gange kigger sådan der og der. Det gør jeg altså. Men vi vil bare gå i gang med hundemad og chokoladepudding. En gang kunne jeg godt lide hundemad. Okay. 1, 2, 3. Skål. Bare husk nu til. Og hundemad. Må man godt sluge den? Må man godt sluge den? Nej, det er slut. Okay, godt. Jeg fik chokoladepudding. Jeg kan også lide chokoladepudding. Jeg fører stadigvæk. Bare med at se hendes pose. Det er mega klam ud. Min tager ikke så klam ud. Jeg er bare vand i. Det er pinligt. Okay. Nu er det Trudy Food. Eller har vi alle overhovedet? Ja, der. Nej, jo. Vi mangler rådne æg. Nå, den har vi lige spist. Nej, det var hundemad. Fuck, hvor vildt. Vi har manglet rådne æg. Nå, Vi tager stinkende sokker nu. okay, undskyld. Jeg skulle bare lige... Hør du, jeg sad og sugede på den der chokoladepudding. Det er faktisk ikke chokoladepudding, når jeg lige kom til. Det var hundemad. Jeg sad og sugede, så kom jeg række det der smag. Okay, 1, 2, 3. Skål. For helvede. Hvad fik du? Så du bare spillet alt ud indtil videre. Jeg er ikke lime. Ja. Den har jeg heller ikke spillet ud. Bare switch det ned. Jeg ved sådan en posen der. Ej, nu er det min had. Rådne æg eller Rådne æg. Jeg havde butterpop. Jeg kan ikke engang give nogen af. Heller ikke mig. Okay. Skål. Skål. 1, 2, 3. De smager rigtig godt. Butterpop her. Undskyld. Vi smagte på baby wipes. Eller på kokosnød og baby wipes. Men det gik ud. Ligesom. Så vi filmer bare bræk nu. Ja, vi synes, det smager godt, og vi har ikke spyttet den ud.
Du har fundet. Ja, okay. Nu er det den her. 1, 2. 1, 2, 3. Vi har ikke... Så sagde du... Skål. Nå, okay. I fik det vej. Wow, okay. For helvede. Nå, nu er det bare den her. En til salget. Den er bare god. Jeg fik bær. Du fik tandpasta. Se. Prøv lige at vise det. Ej, jeg Det er bare vand, der er lyserødt. Ja. Jeg skal ikke gå til Se, det. det er vand. Det er min. Jeg har faktisk kun spillet 3 ud. Jeg spiller 5 ud. Jeg vandt! Men hvordan har du spist? Jamen, det er jo fordi, at det var butterpopcorn. Altså, jeg kan godt klare det, men den smager dårligt, men jeg kan godt klare det. Nå. Men Det var min video for i dag. det var også min. Ej, må jeg ikke få en ting? Det er bær, men det smager tandpasta. Vi ses. Og husk at følge min Instagram. Det kan nok gøre, at du ikke gør det gerne, men det kan være. Og følg min. Og så ses vi egentlig bare i vores næste video. Du kan ikke engang se min. Ja, og så ses vi bare i min næste video. Farvel.